Når de så tog fra England, så tog de ikke hjem, så rejste de videre. Da vikingerne så går til Frankrig, så kom der en udstilling til dem og forhandle med dem. Jeg troede, man havde lov til at tale med deres høvding. Ved du, hvad de svarede? De tog røg, og så råbte de i kor. Her er vi alle høvdinge. Ja. Kære Lindum Svendsen, hvad de betyder for denne skole, kan ikke udtrykkes i ord. Velkommen tilbage efter ferien. Jeg kan love jer, at jeg skal ikke hvile på laurbærrene. For hvert nyt skoleår, det er jo en ny kamp. Hver skoledag, det er et nyt slag, der skal vindes. Ja, på generale. Sæt jer. Skriv jeres navne. Om kort tid kommer der en ny lærer her til skolen, men indtil da må I nøjes med undertegnede. Så har jeg også chancen for at få sat lidt skik på jer. Markedet på St. Kreuz og St. Thomas. Trekantshandlen blev stoppet i 1840'erne, og det var fordi, at Danmark som det første land i verden tog den meget modige beslutning at standse slaveriet. Og det til trods for, at stærke kræfter arbejder. Herr Olsen, de kan holde resten af timen fri. Vi får ikke brug for dem mere. Tak. Her har I jeres nye dansk- og sanglærer, herr Svale. Herr Svale har været så skværdig at træde til, fordi det ikke er lykkedes os at få ansat en færdiguddannet lærer. Jeg har selv undervist eleverne indtil nu. Ja, skal vi vise herr Svale, hvad vi har lært. Og løft i hovedet, du raske Gud, om et hop eller to blev brudt, blinker et nyt i dit øje, noget med tusinde tunger, som frejdighed sjunger. Velkommen til vores skole, herr Svale. Hvad hedder du? Linda. Du kan bare kalde mig Freddy. Og hør her alle sammen. Kom med mig ned til musiklokalet. Kom ind alle sammen, kom. Godt. Nu skal I tage jeres sangbøger, og så skal I smide dem på gulvet derovre i hjørnet. Sådan her. Okay, prøv at høre her. Al rockmusik, det stammer fra en bluesrundgang. Og en bluesrundgang, den går i 12 takter. Okay. Er der nogen af jer, der kan spille klaver? Du tager bassen. Her, Troels. Her. Tag en. Fint så. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. I was broken and wrong. Going down. Wait. Så er det dig, Fritz. Kom herover og syng. Kom, der er ikke noget at være bange for. Bare kom over og syng. Jo mere beskidt det lyder, jo bedre er det. I was broken and wrong, going down.
Okay? 1, 2, 3, 4! Skoleinspektøren vil gerne tale med hr. Svale inde på kontoret. Nu. Børnene kan jo ikke blive til noget i livet, hvis de ikke lærer at følge reglerne. Hvis de ikke lærer deres plads at kende. Derfor har Svale. Ikke mere musik. Vi er en skole, som værner om de gamle værdier, og som ung lærer på skolen, og en ung lærer på prøve, gør de bedst i at indordne dem. Det er klart. Dansk mand med mod og mandshjerte. Helt alene tog han gå imod den enevældige konge i København. Han brugte sin egen dømmekraft. Og på den måde, der blev Danmark det første land i verden, der satte slaverne fri. Det var her, den moderne musik opstod. Selve kilden til soul og rock and roll, den har sin rod i det gamle afrikanske stammemusik, der blev båret frem af råbet om frihed. Jeg troede, vi var færdige med den slags larm. Det her, hr. Lindum Svendsen, det er de sortes musik. Ja, netop. Og vi var enige om, at den slags musik ikke hørte hjemme her på skolen. Jamen, hr. Olsen og jeg er blevet enige om, at når der undervises i slaveriet, så er det også vigtigt, at børnene kender slavernes musik. Godt. Nu skal de høre. Den samlede lærerstab har besluttet, at på grund af disciplinære problemer skal Fritz nu til at gå i hjælpeklasse hos mig. Min unge ven, du kender H.C. Andersens eventyr om, hvad fatter gør altid det rigtige. Du husker, hvordan bondemanden bytter sin hest for en ko, koen for et får, fåret for en gås. Altså noget, der for os synes ringere. Indtil han til sidst ender op på krogen med en sæk rådne æbler. Men til sidst viser det sig, at han har gjort mere end ret. Hvad vil du sige, moralen er i den historie, Fritz? Hvad er der sket? Min far og mor er fuldstændig rasende. De har sendt mig på kostskole. På Fyn. Gør plads for generalen. Ja, jeg beklager, at I har været ude lærer i den første del af timen. Det skyldes, at Svale beklageligvis har valgt at forlade os i utide. Det betyder, at vi vil fortsætte, hvor vi slap. Ja, lad os begynde med 234. Den kan I hvert fald. Klar. 1, 2, 3. Løft dit hoved, du raske Gud, om et hop eller to blev brudt. Nu er I med alle sammen. Er det forstået? Og det sker nu! Fritz, du er ikke bleg for at åbne munden, vel? Løgner. Fritz, du kommer her til mig. Du kan blive skære med mig. Tror du virkelig, du kan hamle op med mig? Løgner. Løgner. Kan du så holde din kæft? Løgner. Det er med stor sorg, at jeg må meddele, at vores kære skoleinspektør, hr. Lindum Svendsen, i dag er afgået ved døden.